Lea, hun vil som sagt fortælle lidt om sine billeder. Og så bliver der mulighed for at stille spørgsmål på bagefter. Ja, så jeg prøver at sige noget i 5 minutter, det er svært. Og så kan I spørge. Så vil jeg lige starte med at sige, hvis I har nyt de her billeder, og de har hængt her gratis, så kan I købe noget og støtte kunstner. Ja, 200 kroner, 100 kroner, og det er faktisk meget fint, fordi der er ikke så mange kunstlærer. Så ja, jeg plejer ikke længe, så nu har jeg sagt det. Og det er rart. Nå, men jeg vil bare sige, at jeg sad i min kirke derhjemme i Skotland, fordi jeg bor der, og tænkte, jeg sad i min kirke, og så står man op, og så sidder man ned, og så står man op, og så sidder man ned. Og jeg begyndte at tænke, altså, for mig, så skal det være mere end bare en tradition at være i kirkerummet. Og selvfølgelig er det meget mere end bare at stå op og sidde ned, men et eller andet sted hen, så vil jeg gerne udfordre, hvad det er at tro, og hvad det er at være kristen. Så jeg havde allerede kontakt med Christiania fra 2006, og havde overvejet hele 2 år, og jeg nu skulle derud og prøve at lave et projekt. Så da det kom til 2008, sagde jeg mit job op. Nu skulle det simpelthen bare være. Der var ikke meget job tilbage, så jeg rejste over til Danmark. Jeg fik ikke noget støtte. Jeg prøvede at søge støtte til projektet, men som sædvanligt, så lykkedes det ikke. Men så valgte jeg bare at håbe, at Christiania som fællesskab ville fange mig, og det gjorde de. Jeg fandt et sted at arbejde og male hos en, jeg ikke kendte, men kendte en, jeg kendte. Sådan det fungerede. Så jeg havde faktisk et atelier, stort set gratis. Det tog ikke lang tid, før jeg fik også et sted at bo, stort set gratis, igennem en af dem, der boede der. Hun havde lejlighed i byen, i nærheden, så det var rigtig godt. Vi kendte lige et par stykker. Jeg kendte ham der, Astrid, som hænger derovre fra 2006 af. Og det var sådan set meget godt lige at kende nogle mennesker. Og så kommer man jo ind i fællesskabet på den måde. Så fik jeg jo mødt andre folk igennem den ene, igennem den anden, og så udvikler sig på den måde. Så det, der var fedt ved Christiania, er, at der er simpelthen så mange forskellige typer mennesker der. Første omgang tænkte jeg, at ja, de er jo alle sammen. De er jo hele tiden. Og det var lidt, må jeg indrømme lidt mine tanker tilbage i 2006, at den kunne jeg jo ikke snakke med, det ville bare være. Så fandt jeg bare, så var han ikke skæv. I hvert fald ikke på det tidspunkt, så det var jo rigtig godt. Så begyndte jeg at tænke på, hvordan man kan udtrykke noget af den forskellighed. Og nu er jeg ikke sådan en kunstner, der finder én stil og kører med den hele tiden. Så jeg tænkte, hvis jeg udfordrer min egen kunstneriske kunde ved at lave om på malerstilen, alt efter hvem det var og den karakter, jeg så i en person, så er det både en udfordring kunstnerisk, men også en måde ligesom at udtrykke et menneske frem for min stil. Så jeg prøvede ligesom at fange den person igennem nogle forskellige malerstil i stedet for, ja, her er jeg, og så maler jeg. Så vil lige tage nogen frem, så kan du spørge til, hvis der er nogen andre, der bliver virkelig interesseret. Vi starter lige med Asterix herovre, fordi han var den første, jeg de mødte. Ja, han har sådan lidt en åndelig baggrund i buddhistisk og kristen blanding. Men et eller andet sted hen, så det gør jo kærlighed til ham som menneske. Og jo indrømme som kristen, så kan man ofte være ret fordomsfuld, eller man ved, hvad man mener, eller man tror på, og alt andet, det er desværre forkert. Og jeg var kærlig over for ham, lige meget hvad han mente. Så han har sådan en stor hvid baggrund, som man kan sige, jamen, der er noget åndelighed derinde. Og så er en af de ting, som han sagde, som jeg synes rigtig meget om, det var, at livet er en åndelig proces, at man ikke ligesom står stille, at man udvikler sig og kommer til nogle erkendelser osv. Så jeg tænkte, hvis jeg maler ham ufærdigt, og derfor er hans hænder hvide, så får man lidt det indtryk af,
at det er ikke slut endnu. Man er ikke kommet til afslutningen endnu. Og så rebet, det er sådan noget, reb, det er noget, der binder, og det er stærkt. Men det er også noget, Bibelen taler om i forbindelse med åndelighed eller styrke. So, three string cord is not easily broken. Jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk, men... kan du sige det? Tre tvunds snor, tror jeg, brister ikke lidt. Ja, sådan noget der er lidt. Så der var noget i ham, og bare, altså ofte de der rammer, de har noget at sige om den person. Så det er simpelthen ikke bare en ramme, det er også en fortælling. Og jer, der er kunstnere, I ved nok også, at det er svært nogle gange at vælge, hvad man skal have for rammen. Hvorfor skal det være lavet træ? Hvorfor skal det laves af metal, eller hvad farve, og bla bla. Og hvis man ved, at den har noget at sige om den person, så har man da en god undskyldning til det. Og hvad skulle jeg ellers fortælle om? Jeg også lige hurtigt fortælle. Det her, det var den første ramme, jeg lavede, og det var så vanskeligt at lave, at jeg tænkte, jeg laver ikke flere af den slags. Og det var lidt inspiration til, at jeg lavede hver ramme forskellig og deler den til. Ikke kun om Christiania, det var sådan set mere Christiania relateret. Det viste sig også at være meget relateret til ham selv. Men det var det, der skubbede mig i retning af for at lave min skæld. Og så hurtigt, ham her, han er sådan et skuespiller, som også var fester, men han laver mig helt så meget af de ting nu. Men der har han fået en båd. Det virker æstetisk godt sammen med det her billede, men det har også en fortælling. Ham her, det er sådan, han så sig selv. Han sagde, at han var af kongelig afstamning fra et tidligere liv. Og jeg tænkte, kongelig, jeg ved lidt om ham. Jeg vil godt give ham en krone. Men nu var det lige øl-etiketten. Ja. Så jeg ham der og smile, og han så så sød ud. Og sådan lidt store smil, så jeg spurgte, om jeg godt ville tage et billede, så det måtte jeg godt. Så jeg lavede et portræt, hvor han smiler helt vildt. Og det er sådan lidt mere, hvordan vi ser ham. Han er enten så meget... Eller... Han siger ikke så meget i det, man kan forstå. Men... han var rigtig glad faktisk for det. Og synes også, det var sjovt. Og så har vi præsten herovre. Det er John Andersen, som har gudstjeneste i Christiania hver anden søndag. Han er sådan en meget stille, mild, men stærk person, så han kan som regel gennemføre det, han gerne vil. På nogle måder lidt ligesom man kan forestille sig, at Jesus var, at han var jo stærk, men samtidig omsorgsfuld. Og så havde han også skrevet et eller andet artikel om, hvordan man sammenligner, at man kan sådan sammenligne Jesu budskab med hippie-idealerne. Man sagde, at hippierne de prøvede sådan set at stræbe efter, hvad Jesus stod for, eller hvad han var for en. De nåede det jo ikke, det er jo umuligt, men der er ting, der går igen. Så det der med kors og blomster og hjerte, det er selvfølgelig en form for fortælling om den sammenligning. Og er der nogen, der ved, hvem revyen er egentlig? Fra Parkering på Gud, gamle dage, børnevagtsband. Jo, du kan godt lide. Ja, men det er Grevinde, og han var trommeslager. Det er han stadig. Så trommestikker omkring ham. Da jeg først mødte ham, så var han meget videnskabelig omkring det, han mente om ting. Især omkring, at alkohol skaber flere problemer i Danmark, end hash gør. At der er så meget vold og blablabla. Så meget. Og så tænkte jeg, hvis jeg giver ham stærke farver, så giver det lidt den følelse af hans videnskabelighed omkring sine holdninger på hver. Meget interessant mand, og det er ham, jeg har interviewet, og det kommer på fjernsynet, regner med i morgen aften, efter midnat, hvis nok. Ja, jeg skulle sådan set også fortælle om det, men nu vil jeg gerne faktisk bare sige, jeg vil gerne høre, om I har nogle spørgsmål. Om du ikke kan fortsætte? Jeg synes bare, det er så spændende.
prøver ligesom at sige noget om den person igennem den baggrund. Så for eksempel Remlyne, jeg mødte ham oppe i operabygningen på Christiania. Og det ligger lige, hvis man har Pusherstreet her, så ligger den til venstre. Stor orange bygning. Og der har de musik og så videre. Ja, på bagsiden af operabygningen, der er kirken, og så er der den grå hal ned ad en lille passage eller over græsset dernede. Men i operabygningen, så er der en stor stjerne i farver rød, hvid og blå på gulvet. Jeg tænkte, hvis jeg lige tager det med, og så laver det meget mere abstrakt, får de der farver lidt syrede farver i. Så jeg har det noget med det sted, han holder mest af, og så har det også noget med hans karakter at gøre. Lad os se. Og ham der Tim med den der ramme, som jeg fortalte, da jeg lavede først. Han gav mig en plakat, som han havde designet, og det havde lidt de der mønstre. Engle med Christiania, prikke i hoveder. Han gav mig den plakat. Så tænkte jeg, at det er så lidt oplagt at bruge det. Jeg havde ikke så meget mere om ham end det der, så han kommer med hovedet kom ud der. Måske også fortalt om ham her. Altså, der var de fleste mennesker, dem interviewede jeg og snakkede med, inden jeg begyndte at male dem. Fordi det giver et indtryk af, hvem de er, og giver også nogle idéer til, hvad man skal have i baggrund, hvad man skal have rundt om at ramme, hvad malerstil man skal bruge. Og for ham, han sad bare der og så tør jeg sige, elendig ud. Altså virkelig, altså huden var helt fuld af huller, og han så simpelthen så syg ud. Jeg sagde til en af mine venner derude, så jeg lige se ham. Han ser altså ikke ud til at kunne leve meget længere. Nå, ham kender jeg. Vil du gerne male ham? Faktisk vil jeg meget gerne male ham, men ikke. Der er nogle mennesker, man ikke rigtig helt tør at gå op til selv. Så det var fantastisk igen at møde ham på den måde igennem hinanden. Og jeg havde allerede sådan, selvom jeg ikke rigtig kunne interviewe ham, så havde jeg lige et billede inde i mit hoved om, hvordan jeg ville gerne have at han skulle portrætteres. Og det var det der med, at man ser ham lige ind i øjnene og bliver konfronteret med ham. Fordi ofte så nogen, der sidder på gaden og drikker en øl, eller hvad de nu gør, dem kigger man ikke helt på. Fordi hvad hvis nu de prøver at få kontakt med dig? Det her billede, det prøver at få kontakt med dig konstant. Og det har været meget, jeg tror, folk er blevet konfronteret med det på den forhåbentlig god måde. Han kom selv til min udstilling, der havde på det poetiske bureau i Griffenfeldsgade. Han kom, fordi jeg havde personligt inviteret ham. Og han sad på det billede og sagde, det er så sejt malet, mand. Jeg kan ikke finde ord. Og så sagde han, jeg ligner mig, når jeg er grim. Og det vil jeg så sige, det han havde misforstået noget der, fordi jeg havde faktisk forskyndet ham lidt. Men det sjove er, at han var både beæret og konfronteret med sig selv. Han sagde også, at hvis du synes, jeg ser slem ud, så skal du prøve at se mine venner. Det er det, man hele tiden prøver at sammenligne med noget andet, og det er meget sigende, at man gør det. Det gør vi alle sammen. Og hans ramme er så lavet af uld, der ligesom vikler ud eller travler. Han kommer hen over lærret her. Og så smelter lidt ind i den måde baggrunden er malet på. Det er faktisk ikke almindelig lærret, jeg har malet på her. Det var noget, jeg fandt i store skrald, tror jeg. Og det var sådan noget med fiber, der stikker ud. Jeg tænkte, det der, det kan hjælpe med at blande farver sammen. Hvis der kommer sådan nogle hår, der stikker ud, så deler de malingen lidt mere. Og jeg har også sørget for at male på meget flydende, for at det skulle give den der følelse af, at man ligesom dræner væk. Hvilket hans liv gjorde, og han døde faktisk også 5 måneder senere. Så det var virkelig sidste udkald. Men øjnene har jeg sørget for at være skarpe, så man ligesom kiggede ham i øjnene. Jeg ved ikke, om der var flere spørgsmål ellers.
Det kommer dårligere. Ved siden af. Det her. Ja. Må jeg gerne lige sige det? Ja, da jeg først snakkede med han hedder Jesper Sønning, det er ham, der har fået fat i de der Pedersen cykler eller genstartet produktionen af dem. Han virkede som en stærk, lidt hård mand, som da jeg snakkede med ham, det var sådan en, jeg tænkte, ham vil jeg jo ikke debattere med, jeg tror, jeg ville tabe, om jeg havde ret eller ej. Fordi han var meget sådan, ja, han vidste, hvad passede og hvad ikke passede. Men jeg havde også læst et eller andet artikel, han havde skrevet. Så jeg tænkte, han er også sådan lidt fodret eller sådan rå i ansigtet, sådan fysisk. Så jeg tænkte, hvis jeg maler ham med en paletkniv, det kan både give noget af den der hårdhed og kantethed, men også på en god måde, så det ikke virker... Det er ikke fordi, jeg har malet alle hans rynker, jeg har simpelthen bare givet ham en malerstil, der passer til både hans karakter og hvordan han ser ud. Og også farvemæssigt er det også sådan meget fiery. Og rammen er lavet af Charlotte Smed, som er smed ude på Christiania, og hans virksomhed er ude i smederiet. Så han arbejder faktisk inde i kvindesmeden. Så hun har lavet rammen til ham, og så hang det sammen. Så. Ja, hvorfor har han lige smutter på? Hvad? Hvorfor? Det er æstetisk set. Jeg synes bare, at det er hjertet, det er ligesom bare blød ud i et. Det er helt vildt, jeg tog det. Jeg fornemmer, at det er stærke personer ved deres måde. Mm. Og farvet er helt praktisk. Jeg er glad for at høre. Ja. Tak for det, Lea. Ja, tusind tak. DVD'en, den fortæller lidt mere om Asterix, John, Lyne og Sjørkim. Oh ja, og Charlotte. Så hvis I er interesseret i den, så er det mere om den der. Pris. Ja. DVD 100 kroner og bogen 200. Han er ringet mere til at give mig gode råd. Det er første gang jeg skal klare den selv. Måske bliver det ikke så svært. Nej, for himlen tager imod mig og lyset når ind i dig. Skal ikke tilbage igen. Ja, for himlen tager imod dig og lyset når ind i dig. Du skal ikke tilbage igen. Og før var du der, men nu er du her. Hvad var det nu, hvad du skulle nå? Der er hundredvis at veje gå, og du må gå dem alle selv. Ja, hvor himlen tager imod dig og lyset når ind i dig. Du skal ikke tilbage igen. Dø, og sådan bliver det bare ved. For indtil du ser på din verden med fred, måske om et øjeblik. Ja, for himlen tager imod dig og lyset når ind i dig. Du skal ikke tilbage igen. Ja, når himlen tager imod dig og
mig gode råd. Det er første gang, jeg skal klare den til. Måske bliver det ikke så svært. Ja, for himlen tager imod dig, og lyset når ind i dig. Da da da.